Kan du huske det? Ja. Kom til her. Kan I huske det her? Frederik er tilbage. Suicide Guy er tilbage. Og jeg håber, at jeres dag er bedre end Frederiks dag, familie. Kommer til at være, for det kommer til at være skrald. Det er helt sikkert. Jeg har lavet en enkelt video med det her før, og den blev virkelig populær. Men grunden til, at jeg lavede mere, var, at på det tidspunkt, der gik YouTube helt amok i, at de monetarer alle mulige slags nye videoer, der kom. Blandt andet Suicide Guy. Jeg går ud fra det, fordi det hedder Suicide Guy. Det handler om en fyr, der sover, og han er nødt til at, drømme, at han dør for at vågne. Så det er sådan en lille smule dramatisk, ikke? Så nu prøver vi igen. Nu håber vi, YouTube ikke kaster bål og brænde efter mig. Og så håber vi på, at det bare kører. Så der er kommet en udvidelse, der hedder Sleeping Deeply. Og den tjekker vi ud af. Jeg glæder jer. Er I psyched? Jeg er psyched. Hvis du er psyched og gerne vil se et afsnit mere fra, så vil lige trykke på like-knappen. Allerede inden videoen går i gang. Vi venter. Ej, det gør vi ikke. Vi klikker start nu. There we go. Så Fred, du skal ikke tage den. Okay. Han har en Nintendo. Extra strong. Extra strong beer. Alkohol 99,9%. Det er meget. Hvis du ikke ved om alkoholprocenter, så er det okay meget i hvert fald. Det er en elefantbryg, der ved noget af det der. Han vil bare have det nul. Hamburger donuts. Det er det eneste, der er i køleskab. Plus en frossen lasagne, så det ud. Han er så nasty. Hans tøj er bare smurt ind i ketchup og... Ej, Frederik, du er så nasty. Nej, du spilder alt muligt, mand. Nu falder han i søvn igen. Ja, det gik stærkt, Frederik. Det gik stærkt, og så er vores mission at finde ud af, hvordan vi står om Jelle i drømmen. Fordi han kan drømme alt muligt. Han kan for eksempel drømme, han er strandet ude til havs. Hans skibbrud. Det burde jo være nemt, det her, Frederik. Okay, så vi kan bevæge os. Baglæns i hvert fald. Ja. Okay. Stor blæksprut. Det er kraken! Så close. Frederik, det er en mærkelig drøm, det her. Ja, bliv spist. Bliv spist, Frederik. Dammit! Du skal ikke dræbe kraken. Han dræbte kraken. Jeg tror, han dræbte kraken. Det er jo skrald, Frederik. Du skal jo blive spist for syvsøren. Okay. Vi kører, så min mission er at finde ud af, hvordan jeg kan blive spist af kraken, måske? Det ved jeg da ikke, Frederik! Der sker noget derop, gør der ikke? Der sker noget derop. Hvordan kommer vi derop? Frederik, rolig. Du skal nok vågne. Det er meget højt, det nu. Der er et land der. Hvad for den der? Der kan jeg overhovedet ikke op i hvert fald. Frederik, du er helt vildt gumbeton, mand. Press space to jump! Det var da det, jeg gjorde! Wow! Kan du dobbeltjump eller sådan noget? Hvad er den der? E to grab an item. Kan du ikke slet... Kan den ikke være herovre? Hallo. Her. Sådan, har vi gjort det? Har en idé om, vi har gjort det nu? Så Frederik, hvis du bare venter 2 sekunder, så skal nok blive godt der. Jeg vil have den der. Hvordan får vi den der? Okay, Frederik, rolig. Nu hopper vi herover. Se bare der. Okay, vi skal ikke... Der. Nej! Var vi derop? Jeg tror, vi var derop. God damn it, Frederik! Nu stopper det. Det her spil, styring i det her spil er super mærkeligt. Super. Okay, jeg tror ikke, vi kan komme derover. Det kan vi sikkert godt, jeg ved ikke hvordan. Okay. Så Frede. Activate item. Okay. Ja. Jeg ser det. Ikke helt sikker på, hvad vi skal her. Kan jeg være i den imens? Det tror jeg altså ikke, jeg kan. Okay. Rolig. Der er også noget deroppe. Vi fortsætter vores eventyr. Så vi skal et eller andet heroppe i den her. Muligvis er det øjet. Muligvis skal vi bare have øjet heroppe i. Kan jeg bære det der øje? Det kan jeg ikke, kan jeg. Det er for stort, er det ikke? Øjeblik. Kan jeg tage den? Jeg kan ikke tage den. Jeg kan flytte den sådan, den der. Jeg tror ikke, det er det, vi skal have det. Why? Frederik, hvad er det for en sindssygt mærkelig drøm, det her? Hvad gør... der er en kran derovre. Vi skal derovre, mand. Kom her, rolig nu. Vi skal nå til kranen. Det er kranen. Det er en rigtig kran. Det er ikke... Ja. Sådan der. Okay, så den skal ligge på krydset. Jeg synes, jeg kan høre en helikopter. Okay. Det er man tæt på, det der. Det er man tæt på. Sådan. Det bliver ikke tættere på. Så ligger du lige stille der. Det bliver ikke tættere på, det der. Er du så færdig? Vi har styrt på... Hvor er det intens lige fra starten af, mand? Wow.
Det kunne lige være et eller andet nemt noget. Activate item. Yes, sir. Hvad tager du? Hvordan kan jeg se, om den er der? Jeg kan ikke bevæge den nu. Er så bare den her igen? Ja! Han har gjort det! Rolig og kyklop ting. Vi gør det. Vi gør det. Så sidste gang, der var man i sådan en restaurant eller sådan noget, og så var der forskellige missioner, man skulle løse hele tiden. Den her, den starter hårdt ud. Hårdt ud lige på. Jeg ved, vi kan komme op og få den der på en eller anden måde. Jeg ved bare ikke lige, hvordan. Jeg tror ikke, den er vigtig. Jeg tror, det er sådan en bonus ting, man kan få. Ikke så vigtig. Frederik, jeg kommer. Alt sammen slår af. Du skulle ikke have fjernet dens øje, vel Frederik? Så har du været vågen nu. Okay, jeg er klar. Yeah. Den elsker mig nu. Det skal spise mig jo. Vil du sidde og spise mig nu? Ret sikker på, at den skal spise mig. Hallo? Hvad? Du skal jo spise mig. Det der går da ikke. Wow. Okay. Så jeg tror, nu har den nu den øjne igen. Nu kan den se noget. Så tror jeg ikke, vi skal gøre den sur igen så. Så vil jeg skyde den her på den. Jeg siger bare, jeg tror, det er det, der skal til. Jeg er ikke sikker, men jeg har en idé om det, der skal til. Kan vi flytte dig? Er du sådan en, vi kan flytte? Yes, sir. Sådan der. Hallo. Sådan der. Hallo. Så, hallo. Der blev sagt, hallo blev der sagt. Kom nu. Dammit. Jo, den er der. Det er man jo tæt på. Vi kalder den og siger, at det der er fint. Det der bliver da ikke bedre. Kom her, kran. Gør, som jeg siger. Okay. Er det her? Det er her, vi skal. Nej, hvordan kommer du derop? Kan vi bare gøre sådan her? Vi kan bare gøre sådan her. Alle sammen slå af. Vi kan bare gøre sådan her, ikke også? Så den her. Det er. Det er fint, det der. Pick up the thing. Yes. Skal den bare herovre? Oh god, jeg skulle selvfølgelig have indstillet den der. Det er klart. Nej. Okay, grønne øjlemand. Er du klar? Fordi nu har vi den. Nu gør vi det. Nu bliver den stiktosset. Tror jeg? Lige i øjet. Det er i hvert fald tur igen nu. Sådan. Og så er det, du spiser mig, ikke også? Kan vi så aftale, du spiser mig nu? Nu hvor du er vred igen. Sådan. Vi er løs gåden. Den åd mig ikke, men den dræbte mig. Og det er gåden. Godt. Det er gåden. Så har vi gjort det. Vi er tilbage i restauranten. Easy peasy. Lemon squeezy. We're back, but it's different. Giv mig den der. Han arbejder her. Det er hans arbejde. Altså, han gør ikke rent. Det er ikke det, han gør. Jeg ved ikke, hvad han laver. Men rengør. Nej, den kan vi slet ikke tage, den der. Drømmer du stadig? Der kommer nogen. Okay, der kommer ikke nogen. Den kørte sit vej, den der. Så hvad kan vi her? Jeg tror, den næste, det må være den her, ikke også? Enter level, left click button. Er der kommet nogen nye ting her? Der er helt vildt meget. Hvad der skete her? Hvor ser sådan ud? Warning. Oh god, er verden gået under? Er det sådan et spil, hvor verden er gået under? Så skynder vi os at stokke op på alt det mad, vi kan. Nej. Spis det hele, inden det bliver dårligt. Du kan ikke engang se gulvet fra din mave. Okay, så det næste, det er den her. Det er jo på nu. Jeg kan ikke se, hvorfor vi ikke skulle kunne klare det super nemt. Vi er sindssygt gode til Suicide Guy. Oh god. Er det sådan noget Mad Max, det her? Der er en motor der. Skal vi bruge den, tror jeg? Kom her. Vend. Yes, sir. Er der mere? Der er også jul. Mangler den jul? Nej. Okay, vi har jul. Vi har også en kasse. Vi har det der ikke noget. Har vi gjort det? Var det bare det? Har vi gjort det? Det kan godt være, vi har gjort det. Yeah! Hvad så nu? Hvad så nu, Frederik? Hvor er det, vi er på vej hen? Er der nogen efter os? Der er tårn derovre. Det er det mærkeligt, den her drøm, Frederik. Du er meget alene, når du drømmer. Vi vil bare køre ind i en af dem her. Det skal der ikke rigtig noget ved. Tror jeg, vi skal ind til det der tårn der? Det ser ud, som om det der tårn kan gøre et eller andet ved os. Frederik, jeg tror, What? Hvor er det fejl, mand?
Lad os lige se, hvad der sker her. Kom lige op igen, mand. Hvad sker der derovre? Der spiller musik. Okay, men det er heldigvis... Altså, det er ikke et spil, hvor man skal være bange for at dø. Det er faktisk meget smart. Det gælder om... Det gælder om at dø. The end is near. Lad os håbe det. Lad os håbe det. Fedt, det der en gyld motor. Så vi kan køre hurtigere. Ah, så kan vi nå tårnet, inden det falder sammen, måske. Danger. I got it. I got it. Hvordan skal jeg få den tilbage? Hvordan? Vi kan bare gå tilbage, kan vi? Hallo? Hallo? Vi kan bare gå tilbage. Okay, det er meget smart. Så slipper. Nu får vi en motor, så vi kan køre endnu hurtigere. Vi går ud fra det, som... Oh. Altså, så betyder, at vi kan... Det ved jeg ikke. Komme hurtigere frem. Okay. Motor der. Vent. Skal den være om bagpå? Ah, får vi dobbelt motor nu? Oh! My god! My goodness friend! Okay, nu er den pænt hurtig. Okay, så den der kommer op igen nu. Jeg tror ikke, vi kan ramme den nu. Nu går vi efter det her tårn. For jeg går ud fra, at derovre kommer der til at være en motor mere. Det synes man, der er plads til en mere, kan I se? Ja, okay, vi har den. Vi har den. Vi kommer ikke til at ramme den her. Kører vi ikke hurtigt nok til. Vi har heller ikke noget boost, turbo, boost ting. You got this, Frederik. Du har den her, Frederik. Du har den, Frederik. Du har den, Frederik. Nej! Det var tæt på. Det var tæt på. Alright. Så her er der endnu en challenge. Hvad sker der for den her sindssyge musik, mand? Kom her, Frederik. Det ser hernede, det sker, mand. Yes. Altid hiv i... Hvis du ser et håndtag, altid hiv i det. Hvis du er i tvivl om, hvorvidt du skal hive i det, så er svaret, du skal altid hive i det. Sådan der. Der er... Jeg er ked af at sige det, Frederik, men det her, det er championship. Altså, hvis der er noget, vi er gode til, så er det op her. Og det her, det har spillet ikke regnet med, at vi vil være så gode til, som vi er her. Det er jo helt sindssygt. Hvad er der derovre? Frederik, hvad er det, der er herovre? Er det løb? Det ligner ikke en motor. Tror du, det er noget, vi skal bruge det der, Frederik? Hvad er det her, Frederik? Frederik, hvad er det? Det er ikke en motor, vel? Oh god, vi skal bruge en motor. Are you groggy, yes? Det er, altså, vi er sindssyge til det her, men altså, får vi ikke nogen motor af? God damn it. Alright, jeg tror godt igen. Nu hiver vi ikke i håndtaget igen, for jeg ved ikke helt, hvad... Jeg ved ikke, hvad vi skal nu! Er der flere tårne? Frederik, vi skal bruge en motor mere. Den... Hvad er der? Var der ikke noget herovre? Jeg ved ikke, om det der er det tårn, vi så før. Der, hvor vi har været. Jeg tror det ikke. Nej, det første var blåt. Og så har vi været ved et rødt, og nu er vi ved et gult tårn. Alright, så det her det er næste tårn. Ja, det er ikke grønt tårn, det her. Ja, det er fint nok. Jeg tager, hvad vi kan få. Vi rammer den ikke. Kommer ikke til at ramme den. Vel, vi prøver. Vi kommer ikke til at ramme den. Okay, så her kommer der til at være motoren. Tror jeg ikke? Er vi klar, Frederik? Gør vi det? Flere op her. Oh yeah. Jeg kan se en motor. Jeg kan se en motor længere fremme. Kom så, Fred. Hvis der er noget, vi er gode til, så der, mand. Like sådan, at vi kunne lave et speedrun. Det kunne vi eddermame ikke. Ikke noget speedrun. Vi venter lidt med speedrun. Det talte ikke. Fordi jeg skulle bare lige prøve noget. Men nu gør vi det. Den her gang gør vi det. Yeah. Sådan. Hvad skal jeg? Vi skal derover. Oh god. Danger. Jeg håber, der er en stor dyr derinde, der spiser mig. Fordi så ville vi ligesom have gjort det, kan man sige. Det var der ikke. Okay. Det har vi altså meget godt styr på, det her, skulle jeg lige hilse at sige. What? Okay, rolig. Der var den her. Der var den der også. Musikken er meget intens. Den er meget, meget intens. Okay, så er vi herinde.
Goddammit, vi gør det nu, Frederik. Slap af, Frederik. Du skal nok få lov til at vågne. Han har gjort det. Han har gjort det ikke der! Goddammit! Hvor er det irriterende. Den her musik der stresser mig helt sindssygt. Vi gør det nu. Vi gør det nu. Okay, nu gør vi os gode. Nu stopper vi med at prøve at gøre det hurtigt. Nu gør vi os bare gode. Nu gør vi os bare gode, ikke også? Fordi vi er så tæt på. Vi er så tæt på. Sådan der. Okay, okay. Det er, det er nemt. Det er nemt. Sidst, men ikke mindst, det er. Vi er så tæt på, du. Det er. Ja. Det er. Det er. Han har næsten gjort det. Han har gjort det. Hvorfor har vi ikke gjort det endnu? Men den er. Den er deroppe. God damn it. Så det er derfor, vi skal herop. Okay, fair nok. Han har gjort det. Der var den. Der var den, ikke også? Så siger vi, der var den, Frederik. Der var den. Der var den. Nice. Okay, så tager dig. Og så skal vi bare tilbage til bilen med den. Og så gå ud fra, at vi kan køre ind i tårn. Det første tårn måske nu, inden det falder sammen. Jeg går ud fra, at det er det, vi bare skal. Ej, hvorfor klør min næse sådan? Sådan, Anna. Problemet tror jeg bliver nu at styre bilen. Den kommer til at køre sindssygt hurtigt. Men ikke for hurtigt. Så der er noget gode til sig der. There we go. Okay. Ah! Okay, lad os prøve det gule tårn andet. Nu prøver vi det gule tårn. Nu har vi den. Kom så, Frede. Oh my god. Kan du ikke bare stille dig det der, så dør du også? Nej! Okay, rolig. Rolig. Jeg er ikke givet op endnu. Ja! What? Der var den. Vi skulle bare lige ramme den helt præcis. Der var den. Sådan. Nemt. Hvad så nu, Frederik? Then what now, Frederik? Vi fik en statue. Wow. Okay, så det her er hvad? Det er sådan en legetøjsbilsbane ting. De der lastbiler, jeg kan ikke bare stille mig ud foran dem. Frederik, det virker som om man stadig drømmer her. Det virker ikke som om vi er vågne nu. Wow, der kører mange lastbiler her. Alright, men næste det er den her. Det klarer vi. Hvor mange tror vi klarer den? Jeg tror vi klarer den. Jeg ved ikke om I tror vi klarer den. Jeg tror vi klarer den. Det er stort legetøjsverden. Kan vi kigge den her? Goal. Ah, så målet er den her shotgun derovre. Start. Okay. Sådan. Jeg følger bare efter lige nu. Der kan jeg ikke komme ind. Hvad gør? Skal jeg gøre noget her? Wow. Skulle jeg være der? Skulle jeg være deroppe? Vennene, jeg ser det. Kan vi slukke den her? Au. Kan vi slukke den her, mand? Ved du hvad? Kan vi prøve igen? Vi prøver igen. Go. Okay. Fordi så starter vi den her. Og så skal jeg løbe den her vej. Jeg ser det. What? Hvad faldt? What? Den faldt ned. Okay. Sådan, nu kører den ikke også. Nu faldt jeg ned. Rolig. Kommer den herover? Yes, hvad så nu? Oh god, er jeg for sent på den nu? Dammit. Så langt så godt. Det går da, indtil videre går det meget godt. Det er også lige mit gebet det her. Så kuglen kommer. Oh god. Okay, så kuglen kommer derop nu.
Skal jeg vente på kuglen lige nu, eller kører vi bare? Hvis jeg falder ned nu, skal jeg så det her forfra? Så hisser jeg mig op. Det vil jeg bare lige sige. Hvis jeg skal starte der forfra nu, hisser jeg mig sygt meget op. Men det er der ikke noget, der tyder på, fordi... Så man lige mig. Wow, hvor vi gode sidder. Jeg faldt ned. Det var heldigt. Det var ret heldigt. Der var den. Så kommer den her. Hvor er den der kugle henne? Nej! No! No! Hvorfor kommer jeg ikke med op her? Vi missede den. Vi missede den. Goddammit, så kommer den op her. Og så hopper jeg herover. Og så står jeg her, og så siger det bum. Vi missede den! Seriøso? Okay, kan jeg komme tilbage her? Er det sådan en restart? Goddammit! Wow! Wow, hvor nederen! Kæmpe nederen, det der. Jeg hader den her. Okay, ved du hvad? Sidder jeg ikke fast i... Statue! Wow, det var det, jeg ville have hele tiden. Jeg ville hele tiden have haft statuen. Jeg tænkte, vi skal ikke klare den her, uden at have fået statuen. Så derfor, så er det vigtigt for mig lige at få statuen. Så den her gang gør vi det. Er I klar? Jeg er klar. Reset, blev jeg sagt. Sådan. Okay, det her er nok det sværeste, vi har spillet indtil videre. Jesus Christ. Det er min 8. gang, eller stået. Jeg begynder at blive tvivl om, at jeg overhovedet kan klare den. Jeg bliver ved med enten at falde ned, eller misse et eller andet. Så jeg ikke når det. Og hver gang du falder ned, så er det altså bare forfra. Se nu missede vi den der for eksempel. Nu ved jeg ikke, om vi kan nå det. Kom nu. Hurtigere. Der. Let's go. Der. Let's go. Der. Ja. Løb. Vi gjorde det. Wow. Hvor tog det mig lang tid til sidst. Wow. Vi gjorde det. Alright. Så hvad har vi tilbage? Det var den der. Den var forholdsvis simpel og alligevel sådan ret svær. Så den næste. TNT. Milaiki. Lots. Der er TNT der. Okay, så det kan man nødt til at springe i luften. Der kommer til at være... Hvor mange baner kan vi se det? Godt tænke mig at vide, hvor mange baner der vil være her, fordi... Der står bane 3 her, ikke også? Bane 3. Så står der bane 4. Stod der ikke? Jeg synes, der stod bane 4 eller andet sted. Der står bane 4 derovre. Er der overhovedet nogen bane 5, for eksempel? Det kan også være, at de der bliver til baner. Jeg ved det ikke, men jeg frygter lidt, at jeg laver denne her, og så slutter afsnittet, og så er der kun en bane tilbage, så kunne vi lige så godt have gjort det hele i et afsnit, eller gemt denne her til næste afsnit. Jeg tror, det er det, vi gør. Jeg tror, vi lader den være her, og siger vi, så er der i hvert fald 2 challenges tilbage, så kan vi godt få et afsnit ud af det. Hvis du godt kunne tænke dig at se en mere Suicide Guy, glæder dig til næste afsnit, for kommer uanset hvad, så kommer der et afsnit mere. Hvis du er super nem, vil like til kommentarvideoen lige ned under. Tak fordi du så med. Jeg håber, at vi ses i næste video.